Projektets koncept skal gøre det nemt at bringe den nyeste viden fra forskning ind i undervisning på landbrugsuddannelsen. Formålet er at styrke elevernes viden og kompetencer og interesse for økologiske metoder, og dermed også deres mulighed for at bidrage til den grønne omstilling. Projektet udvikler 5 didaktiske skabeloner, som forskere skal bruge til at producere undervisningsmateriale i. Såkaldte forskningsfaglige bidragydere skal afprøve skabelonerne ved at producere i alt 6 undervisningsmaterialer, som skal afprøves på Esbern Kloster Landbrugsskole og Kælø Økologisk Landbrugsskole i efteråret 2026. De didaktiske skabeloner giver mulighed for at producere en række forskellige undervisningsmaterialer, herunder PowerPoint-præsentation, caseøvelser, faktaark, gruppearbejde med diskussioner og forsøg og eksperimenter. Derudover så vil det også være muligt at inkludere videoklip og rollespilsøvelser. På baggrund af projektets behovsafdækning er der opstillet 3 klare krav til undervisningsmaterialerne. Der skal være variation i brugen af forskellige undervisningsformater. Der skal være en tæt kobling til praksis. Og der skal være mulighed for aktiv elevinddragelse. Efter afprøvning af undervisningsmaterialer på Kælø og Esbern Kloster vil undervisere og elever evaluere materialerne. På samme måde vil de forskningsfaglige bidragydere give en evaluering af de didaktiske skabeloner. På baggrund af den her feedback skal materialerne justeres og derefter uploades på Økoportalen. Derudover vil der også være adgang til de forskellige materialer via Videncenterportalen.